Jeg er blevet challenget af Frederik, som der mener, at jeg skal have 5 skud af en volleyball i røven. Hvis han fejler 5 drives på line. Jeg må gerne lave en nem en. Det er fordi, det er det eneste, jeg kan. Der skal bare være manuel og grind og tag i. Så. Okay. Fail! Du har kun 5 skud, hvis du viser selv bare ud. Ja. Er det lige 5 skud? Og hvis du rykker det, så er det 9. Det sviger. Det skulle du umuligt. Skate fight! Nej! 3 sekunder. Jeg laver med ryg. Jeg rykker mig sgu ingen steder. Min finger! Vi er heldige med den første ramt godt. Du er lige på højre padde. Det er ramt venstre. Altid det pænt. Fuck.